Velkommen til Vang, det gode liv. Her hos os finder du masser af gaveidéer. Blandt andet til den store reception eller til den helt lille værtindegave. Der er noget for enhver smag, og der er noget både til mænd, kvinder og børn. Her hos os i Vang hjælper vi dig gerne med at finde det helt rigtige tøj til den særlige anledning. Det kan være det store bryllup, det kan også godt være konfirmationen for dit barn, og det kan også være til en hyggelig lille middag sammen med vennerne. Vi kan også sagtens finde det helt rigtige outfit til når du skal på kontoret, eller også når du skal bare være casual en dag. Vi hjælper dig gerne. Og husk, vi har noget til enhver pengepung. Vi ses i Vang.